Goddag. Der er kommet en del vand, så alt det forårsarbejde ude i marken, det er jo så lidt på pause. Så jeg har ikke så meget at vise jer fra sidste uge af. Der er ikke sket så meget spændende. Men jeg har trods alt været på sådan et Valtra-kursus, som Agrotech, dem vi købte traktoren af, og Arco, dem som ejer Valtra, de har holdt. Så nu ved jeg alt om at køre sådan en Valtra-traktor. Så det har været fint. Ellers har jeg ikke så meget andet at fortælle. Jo, vi har lavet noget markplan og fået styr på, hvad vi skal braklægge. Der er jo kommet et krav om, at vi skal braklægge 4%. Så der var lige puslespil, vi lige skulle til at gå op, så det har vi brugt lidt tid på os her i sidste uge. Men det er jo heller ikke så spændende at kigge på. Men der kommer det ske lidt mere spændende i denne uge her. Vi har fået måge herinde og strøget noget nyt halm ud, og så har vi så sat det rør her tættere sammen. Fordi at nu skal vi til at nogle følge herinde og gå. Vi har de følge fra sidste år, de er ved at være store nok nu, så de skal tages fra. Så skal vi have herind. Dem skal vi flytte herind i dag, og så have delt lidt op. Så hopperne kommer til at gå sammen, og hængstene kommer til at gå sammen. Og så kan hopperne lige få lidt ro, indtil at, der kommer nye følge her til sommer. Men det er det, vi skal have gjort i dag. Så du. Skal vi gå med din mor? Du. Kom med der. Det er først to. Så blev følgen taget fra. Der er 16 stykker i alt. Og nu skal de lige stå og vente sig til situationen her, og så skal vi til at træne dem i at få grim på og snor på, og så ud og trække lidt med dem, så de kan finde ud af det, inden vi lukker dem ud på nogle store folde. Og mig og Lars, vi er lige kørt ned for at sætte noget hegn hernede, neden for Møllemose. Den ligger deroppe, der hvor vi har de unge heste til at gå. De skal ned og gå på det græs, der er her. Så skal vi lige sætte en tråd herinde langs med det, som vi er i gang med. Og Lars er ved at rulle tråd derhenne, og jeg er ved at trykke pælen ned med frontlæsseren her. Så er bælene sat, så må man bare lige trække det sidste tråd. Så går tråden derhen langs med, der er sådan en skrant lige ud til søen der næsten. Så går de ved det græs her først, og så skal vi det pløje her en gang i foråret, og så skal de hen og gå på det nede hele ved søen senere. Og der kan de så gå op under bakker om bagved derovre. Så er den kraftig med galt igen. Nu har jeg jo nær ligget med sygdom igen, og stadig lidt halvsyg lige nu, men ja. Jeg kan ikke forstå. Jeg synes, vi har lagt syge i sidste 2 måneder. Så har vi ikke været raske alle sammen på en gang derhjemme. Er det kun os, der er så hårdt ramt, eller hvad? Nå, nok om det. Det er, hvad der er kommet tilbage fra sygdom. 840 er hjemme igen nu. Og den har fået 6 nye stempler. Og ja, noget inde i stemmer, jeg skulle lige huske, at der var inde i stemmer. Men det, der var gået galt, det var, at det var en dyse, der var begyndt at fejldosere. Så i stedet for at sprøjte ud som sådan noget fint støv, så er den bare begyndt at pølse ud, sådan, så det kom som sådan en stråle eller dråber, og så er det begyndt at brænde et stempel. Det er så brændt det øverste af stempel, som der så er kommet ud i turboen. Og den turbo, den var så gået til, så der kom en helt ny turbo på der. Så det har været lidt en stor omgang til den. Så, men nu kan der forhåbentlig køre igen. Men heldigvis er det kun os hjemme ved Årsmild, der har været syge, så der har været folk på stedet til at passe hesten, og den nu skulle passes. Men det regner jo stadig som sindssyg og møgvejr hele tiden. Så der sker ikke en skid i marken. Og vi vil lave noget hegn og gøre klar til, at vi kan flytte hesten, når engang det bliver forår. Så vi kommer til at pløje det sidst. Vi skal pløje.
Lige nu der er godt noget deprimerende. Nå, det gik jo desværre ikke, som jeg lige regnede med nu her. Nu når jeg ikke igen er blevet syg, men sådan kan det jo gå. Så, men jeg lige tænkte, jeg ville vise den her såmaskine, vi har. Vi har sådan en 4 meters kuldesitter. Lidt specielt bygget, som I kan se. Vi har bygget sådan en kasse ovenpå, så der kan være noget mere såsæd i. Og den bruger vi til, når vi skal så hestebønner. Og det gør vi, fordi den er noget bedre til at få bønderne langt i jorden. De skal gerne de der 8-10 cm i jorden. Der kan vores anden såmaskine godt have lidt besvær med. Men den anden har sådan noget havtænder, den sår med. Og derfor så har den noget nemmere ved at kan søge ned i jorden med dem. Tænk bare lige at vise jer, hvis i tilfælde jeg ikke selv kommer ud og køre med den. Hvis jeg gør, så skal I nok se den i aktion også. Og nu må vi se, om vi nogensinde kommer ud og så i år. Jamen ikke. Men tusind tak, fordi I har set med. Og det er så fedt, der er så mange, der går ind og abonnerer. Det går nok dejligt. Og se, der er så mange, der gerne ser, hvad vi laver. Så der mangler endnu, så synes jeg, der lige skal gå ind og trykke på en knap. Det koster altså ikke noget. Ja, hej hej.